Har dronningen nogensinde spekuleret på, hvordan livet ville have formet sig, hvis man ikke var dronning Margrethe den anden af Danmark? Ja, hvis det var Henri de Montpensier, der jeg havde mødt, da jeg var 5-26 år gammel, så var jeg blevet fransk med diplomatfrue. Hvis ikke han var hoppet fra karrieren og havde slået sig på at skrive, så var jeg også blevet fransk forfatterkone. På en kold vinterdag har dronningen inviteret indenfor i sit smukke private arbejdsværelse på Amalienborg med TV's uundgåelige følge af lydledninger og lamper. Forfatteren Ib Michael får en gammel drøm opfyldt med dronningens ja til en samtale om sit liv, om ungdomsdrømme og traditionerne, som hendes egen søn skal føre videre, og om det kapitel i Danmarks historiebog, der også er hendes liv. Deres majestæt, deres mor, dronning Ingrid, giver et temmelig uimodståeligt portræt af dem som barn, som lille pige. Kalder dem en meget talende lille dame, meget livlig dame, nysgerrig. Er den nysgerrighed nu i behold efter 25 år? Som ja, det kan godt være. Det tror jeg nok, den er. Jo, det tror jeg nok, den er. Og ja, talende, ja, det kan alle, der kender mig, vist tale med om. Men det er nok rigtigt også, som mor beskriver mig, at jeg var nysgerrig på alt, hvad der foregik, og hvad ting betød, for eksempel. Nu er alle små piger jo i virkeligheden nogle små prinsesser. På et eller andet tidspunkt opdager dronningen, at hun er en rigtig prinsesse. Er der nogen erindring om, hvornår det sker? Nej, det er der ikke, fordi jeg husker på, jeg blev jo altid kaldt prinsesse Margrethe. Så det var ligesom jeg havde heddet et andet dobbeltnavn. Så da jeg var barn, var der aldrig nogen, der sagde Margrethe direkte til mig, fordi familien kaldte mig noget andet. Men Margrethe reagerede jeg simpelthen ikke på. Tasten sad ikke inde i hovedet på mig. Men blev der sagt prinsesse Margrethe, så vidste jeg jo nok. Så derfor har jeg jo... Ja, på et eller andet tidspunkt er jeg vel blevet klar over, at der var prinsesser i eventyrene, og så var der nogen, der hed prinsesse Margrethe og prinsesse Benedikte, og der var jo andre slægtninge, som hed prinsesse et eller andet. Når man så får læst eventyr som prinsesse, det er altså et brændende spørgsmål, jeg har. Hvordan ændrer det sig, når man pludselig ved, at man faktisk selv er en prinsesse? Tror man så også på drager og trolde og nisser? Og... Nej, jeg tror nok måske... Jo, jeg holdt meget af eventyr, men jeg synes altid, at for mange prinsesser i eventyr var idiotiske. Altså, den side af eventyr modede mig ikke særlig meget. Og i hvert fald kan jeg huske, at da jeg kom i skole, og hvis der var nogen, der sådan sagde, du er også prinsesse, og sådan noget ting. Det var det værste, jeg vidste. Jeg sådan fik virkelig hårdt at rejse sig på mig. Det ville jeg ikke have. Det. Og sammenlignes på prinsesser, som jeg synes var sådan nogle underlige sukkerstadsdamer med strutkjoler og krone på hovedet. Det ville jeg heller ikke, fordi jeg var slet ikke den slags lille pige, så var jo godt lige at få nyt fint tøj, selvfølgelig, men altså det der lidt prinsesseagtige udseende, som en del små piger synes er pragtfuldt, det var jeg ikke særlig meget for selv. Det er jo en, hvad skal man sige, tidlig udviklet bevidsthed. Det var for meget guldsko og for meget balkjoler. Ja, nu var det nok også det, at man jo var... det var under krigen, jeg var lille, helt lille. Og lige efter krigen også, for jeg var jo stadigvæk ganske, ikke ret gammel. Så min mor, som var en meget fornuftig mor, ville jo anskaffe naturligvis det tøj, jeg havde brug for. Men sørgede også altid for, at det var tøj, der kunne bruges længe. Og måske helst i 3 år og sådan noget. Lægges ned, lægges ud. Og derfor var meget sarte stoffer, kom aldrig for. Det var altid for ting, der kunne tåle mange gange vask, for eksempel. Så derfor har jeg aldrig haft den slags små hvide, altså en hvide kjole har jeg aldrig haft som lille, fordi det var jo noget, der blev snavset meget hurtigt, og jeg blev meget hurtigt snavset som lille. Jeg havde en særlig evne til at få pletter og skrammer, og det har jeg stadigvæk faktisk. Så på et eller andet tidspunkt, så bliver
prinsessen en teenager, og dårligt nok er prinsessen blevet en teenager, før tronfølgeloven bliver ændret. Slår det sådan et skår i prinsessedrømmen? Nej, det blev noget helt andet, og pludselig en langt mere alvorlig sag. Og jeg synes stadigvæk, det var meget ubehageligt, hvis jeg fik, hvis nogen sådan kom med kommentarer til, at jeg skulle være dronning, eller jeg skulle følge efter min far og sådan noget. Nok også, fordi jeg er jo meget nedvildt mesterfar, og små piger sådan der i 12-13 års alderen er nok ofte meget nervøse for at miste nogen, der står dem nær. Og det var jeg selvfølgelig også. Men min far og mor har fra jeg... Ja, det må have været i vinteren før 53, at de for alvor begyndte at fortælle mig om det. For jeg ikke skulle se det i avisen, for jeg læste jo allerede avisen delvis. Altså ikke sådan konsekvent, men jeg læste alt, hvad der var tryksvært på, påstår min familie. Kong Frederik den 9. er død. Længe leve hendes majestæt, dronning Margrethe den 2. Et nifoldigt leve. Hør! Guds hjælp, folkets kærlighed, Danmarks styrke. Den januardag på balkongen i 1972, da kongen er død og dronningen bliver udråbt, hvordan oplever man den sammensathed af dyb sorg som datter og glæde over det store historiske opdrag, man pludselig har fået? Ja, men det var jo også noget, som man har vidst, at det skulle blive på den måde engang. Men far havde været syg 14 dage, og vi havde meget klart fornemmelse af, at det bare den vej. Han var blevet indlagt, og det gik ganske stille ned ad bakke for ham, det kunne vi mærke. Og det sagde lægeren jo også. Og det. Så det var, jeg var ikke så uforberedt, som man desværre set kunne se ud på, for hvis man bare ser det udefra. Og jeg følte egentlig ikke, at det var modstridende følelser i mig, tværtimod. Det hang så fint sammen på en eller anden måde. Og en mærkelig fornemmelse af, at det var som at ride på en bølge. Jeg har en eneste gang i mit liv prøvet at surfe, altså på store bølger, på sådan et surfbræt, ikke med sejl. Men den fornemmelse af, at pludselig så tager bølgen fat under en, og man bliver reddet ind, man bliver ført frem af bølgen. Det var en fantastisk fornemmelse. Jeg kan huske, at i de dage følte jeg præcis dette. At jeg red på en bølge, som bar mig ind og gjorde, at jeg kunne ting, som jeg ikke ville have kunnet gøre, hvis jeg havde været koldt blod. Ligesom. Det er jo et helt fuldstændigt billede på skæbnen. Et surfbræt, som simpelthen bærer en ind til det liv, som man er blevet valgt ind i. På. Og der er det netop, at der skal man stole på, at surfbrættet bærer. Ja. Og samtidig selvfølgelig også holde hovedet koldt. Og det er egentlig, det er jo næsten, det er rigtigt nok et billede i en nødskal om. Af hvad livet er, og at arbejde med sin skæbne. Jeg er jo gammel nok til at huske deres far, og jeg har altid elsket, at vi havde en sømandskonge. Altså alt det, som kong Frederik den 9. stod for. Sømand med det hele, tatoveringer, men i stand til at dirigere det kongelige kapel. Ja. Og nu ser jeg pludselig kronprinsen. Frømandskorpset, søværnet, maratonløberen. Er det genernes spil? Ja, jeg ved simpelthen ikke. Men jeg kan også godt se noget af far i ham i høj grad. Og jeg ved, at det havde glædet far med ganske usigeligt at vide, at en af hans børn blev sømand. Og måske, om ikke direkte, ikke med det samme, og ikke af den helt sædvanlige måde, men at han og min søn trives storartet i søværnet.
Jamen, det er ligesom, at sømandstraditionen er det, der i allerbedste forstand inkarnerer det eventyrlige ved at være Danmark. Altså, jo, men det er rigtigt nok. Jeg føler også altid, at alt, hvad der har med søen at gøre, er umådeligt betydningsfuldt. Langt dybt nede bag ved alt det, som ellers er karakteristisk for det moderne Danmark, så er dette at tale, at havet omkring Danmark, og hvad man siger, det er jo... Det er specielt, og jeg er vokset op i en sømandshjem, og siden jeg selv blev dronning, har vi jo hver eneste sommer tilbragt adskillige uger på Dannebrog. Og det har drengene jo også gjort, da de var små og var med os. Og de er så heldige, at de ligesom både mig og min mand er søstærke, og derfor holder de selvfølgelig meget af at være til søs. Og kronprinsen havde nogle meget fine uger i eftersommeren i år, i september, hvor han var med inspektionsskibet oppe ved Grønland, og trivedes ombord. Og det synes jeg var dejligt. Jeg var spændt på det, fordi jeg vidste jo, jeg husker fra min far fortalte om, hvordan han holdt af at være til søs, og hvordan han trivedes ombord i atmosfæren. Og så er det en glæde at se, at Frederik er lige så glad, som far havde været for det. Det er rart for mig at tænke på, at efter min tid, så vil der også komme en sømandskonge, og han vil også være glad for søen. Jeg synes, jeg ser ofte ligesom billeder af deres majestæt, hvor jeg tænker, det her er frihedens billeder. Altså ser et billede fra blomstermarkedet i Kaj, ja. Eller ser billeder fra skiturene i Norge. Er man ikke nogen gange fristet til at undre sig lidt mere af det? Jo, men man, altså, så falder ens gode opdragelse ind i ryggen, som jeg plejer at sige her, og så man skal jo også bestille noget for det er jo det, man er her for. Gøre noget gavn for føden, som jeg plejer at sige. Og så er ferien jo dobbelt dejlig, når man så har den. Jo, men der har været sygdom, der har været operationer. Er programmet simpelthen for hårdt? Nej, det tror jeg ikke, men det kan selvfølgelig godt være, at jeg er til tager lidt mere på, end jeg strengt taget burde, fordi der er så meget, jeg skal, og der er så meget, jeg gerne vil. Og samtidig er det ikke bedst det samme, og det tager jo tid alt sammen, enten det er noget, man skal, eller det er bare noget, man gør for sin egen, i høj grad for sin fornøjelses skyld. Maler, tegner måske, tager en opgave, påtager sig en opgave, som i sin tid, da jeg lavede scenografi til en ballet, eller på andre måder har lavet noget, som skulle ud af huset, må man sige. Og det tager jo masser af tid, men det er jo en fornøjelse hvert øjeblik forbundet med det. Men det er klart, det tager måske også på kræfterne, det ved jeg ikke. Det er spændet på kåben, og det er selve kåbens tegning. Men det der, det er dele af ornamenterne, og det er kliphøsen, som jeg selv synes. Ja. Men er det ikke en... Det lejende menneske er vel måske i høj grad deres majestæts vedkommende med til at holde simpelthen mennesket intakt. Det tror jeg nok. Altså, det for mig er det ganske uvurderligt at have interesser, som for mig er så betydningsfulde, at de ikke bare er en hobby. Selvom jeg kun gør det en begrænset del af min tid, så er det alligevel noget, jeg går op i helt og fuldt, når jeg gør det. Jeg tror, det var det samme for min far med musikken. Det var det, som han slet ikke kunne være foruden. Det er spændende, men netop den der rundgang imellem, det er jo ikke altid det samme menneske, der bliver monarken. Det er jo netop afvekslingen i de mennesker, der nu bærer den der historiske gerning videre. Jo, man har jo hver sin måde at være på, og det skulle man jo også gerne være, og er jo ikke nogen tro kopi af hinanden, hvad man heller ikke bør være. Derfor har det været sådan en stor fordel for mig som kvinde at følge efter min far, en mand. Og jeg håber, at det bliver lige så godt, lige så meget en fordel for Frederik en dag, at han følger efter en kvinde. Så bliver der den forskel, som der jo er. Og man vil aldrig sige, hvorfor gør han ikke ligesom, for der er jo masser af ligesom, at man ikke kan gøre, når man mand følger efter en kvinde, eller en kvinde efter en mand.
Jamen, den lille prinsesse i guldkjolen, som de så allerede på et tidligt tidspunkt tog afstand fra, har vel også ført til en helt anden bevidsthed, altså om kvindefrigørelse, om kvinderoller i det århundrede? Nej, ikke så meget. Jeg føler mig på mange måder stadigvæk helt naturligt tilhørende en virkelighed, en mere gammeldags kvinderolle, end den, som jeg tilsyneladende har, end sige den, som de fleste kvinder i dag har. Ja, så må man sige, at de inkarnerer myndigheden i en mere gammeldags kvinderolle. Det ved jeg ikke. Men jeg føler mig... Altså, sagen er jo netop den, at selvom jeg har et meget udadvendt job, og netop har en opgave, et arbejde, kalder jeg det, så er det netop ikke et, som jeg sådan som en direktør, der er kvinde, eller en kvindelig dommer, eller en kvindelig embedsmand på en høj post. Sådan som en sådan kvinde har arbejdet sig, slidt sig, kæmpet sig frem til at nå en høj position. Det har jeg jo aldrig. Jeg har fået den serveret, og så har jeg forsøgt at gøre så godt, jeg kan på den position, jeg så har. Så jeg føler mig lige så meget, at jeg er min mands hustru, at jeg er min børns mor, at jeg er min fars datter. De ting, som jeg også ville have været for 100 år siden. Dronningen har udtalt, at siden 89, der er verden på 7 år totalt forandret. Altså, hvorfor lige hænge sig i det årstal? Ja, det var det år, da Berlinmuren faldt, og hvor hele, hvor hele det gamle tilfrosne, stivnede system ved øst for Berlinmuren begyndte at smuldre for alvor. Mm-hmm. Og der pludselig blev lukket op. Det var jo en mærkelig symbolsk ting også, at man på den ene side engang havde bygget den forfærdende mur, og så pludselig blev den åbnet, og det var virkelig, jeg mener, det var en noget helt nyt, og noget fuldkommen vidunderligt at følge. Selvom jeg ved, at der har været mange problemer siden, og problemerne er næppe slut, så er det var store, store øjeblikke, man oplevede i de der 2-3 år omkring, fra 89 og frem. På disse nye lande, der kom frem, og steder, man kunne... Jeg mener, i min stilling, så var der mange af de steder, man måske nok havde været nysgerrig for at vide, hvordan der så ud, og hvordan der var, men hvor man jo ikke kunne komme, i hvert fald. Måske heller ikke havde haft vildeste lyst til at komme på et statsbesøg, fordi man i alt talt ikke havde meget sympati til overs for de pågældende regimer. I Sydafrika så man jo tydeligt, hvor bevæget dronningen var ved mødet med Nelson Mandela. Jo, det var bevægende, og det er jo det er for så vidt et tilsvarende tilfælde af noget, der virkede fuldkommen stivnet og fastfrosset, og som så løste sig op og blev frit på en helt ny måde. Og i det tilfælde takket være en meget enestående personlighed som Mandela, men sandelig også takket være hans forgænger som præsident mod i at overhovedet tage hul på problemet. Det skulle da nok livet mod meget mod til, når man var det systemsmand. Der var også en episode, hvor dronningen greb ind en taler fra ANC, kolporterede myten om, at kong Christian den 10. red med jødestjerne i solidaritet med jøderne, ja. Og dronningen sagde, må altså rette dem i det her, for det er en myte, og ingen danskere har nogensinde været tvunget til at komme med jødestjerne. I know that story is told everywhere. It's very touching. It touches me deeply. But it's more important, I think, to know that nobody, no Jew, nobody was ever made to wear the yellow star in Denmark. Altså, sandheden var vigtigere for deres majestæt, end den i og for sig meget smukke og solidariske myte. Ja, det er meget vigtigt for mig, ja. fordi den er smuk, så er det selvfølgelig ikke så mærkeligt, at den kolporteres. Men jeg føler, hvis ikke jeg kan prøve på at stå for, hvad der virkelig sker, fordi jeg ved det, hvor vi så henne.
Jeg kan ikke godtage en myte, som er en myte. Selvom jeg kan synes om historien. Og nu er det altså pludselig den tidligere livstidsfange Mandela, der er præsident. Ja, det er jo også en utrolig ting. Og det er naturligvis Sydafrika, som jeg havde læst meget om, var også ikke mindst for grund af at det landskabelige skønhed, var jo selvfølgelig også et sted, man tænkte, ja, der kommer du vel aldrig før, medmindre der sker noget afgørende. Så det var også et første gang, og en sag, derfor i sig selv også en rent egoistisk en stor glæde at komme dertil. Dronning Ingrid siger, altså som en kommentar til tilstanden i det engelske kongehus, at dybest set er det mennesket, det kommer an på mere end kongehuset. Men er vi på vej mod engelske tilstanden også over for det danske kongehus? Går pressen simpelthen for tæt på, når den begynder at kommentere børneopdragelsen for eksempel? Det, som jeg kan være ked af, om hvad pressen angår, det er, om når de går lidt for meget, for lidt for tæt på det private tilværelse. Ikke fordi jeg... fordi jeg føler, at vi har noget at skjule, eller vi helst vil holde det skjult. Men fordi det, vi gør, når vi ikke er beskuet af offentligheden, eller fuldt af pressen, det er faktisk at lade op. Og hvis vi ingen øjeblikke har til det, så får vi altså aldrig strøm på batterierne igen. Mm. Det er den, der galt. Mm. Derfor er det vigtigt, at man får lov til at have lidt privatliv. Man kan ikke yde noget, når det skal være, hvis man ikke engang imellem kan lade sine batterier op. Og det kan man altså bedst, når man er med sine nærmeste i familien eller meget nære venner, og uden at der er noget, der kunne kaldes en tredje part, der kigger ind over skulderen. Ja, fordi det er jo en pæn måde at sige det på, når man siger spekulere på, at pressen spekulerer på. Altså måske i sagen er, at de spekulerer i. Ja, det sagde jeg ikke. Sådan er der så mange ting med præpositionerne, de kan bruges til meget. Jamen, i England har det jo antaget groteske former, der er forfalskninger, altså. Også er det private og dybt intime liv. Jo, men det er, på det er, vej, det er nu, altså, det er, det er nu så, de har været så forfærdeligt uheldige, synes jeg. Så det. Mm. Og så er Danmark og England ret forskelligt, og jeg siger så tit, særligt til udlændinge, når de er så venlige at sige pæne ting om Danmark og om vores tilværelse i Danmark, både mig og min familie og folk i almindelighed i Danmark, så siger jeg, jamen, vi er et lille land. Det er ikke geografisk særlig stort, og vi er ikke nogen særlig stor befolkning, selv målt med vores lidenhed. Så det er en af grundene til, at afstanden er ikke så stor mellem folk. Og jeg tror måske, det er også en af grundene til, at pressens mulighed for at snage er ikke helt den samme, fordi der er så mange flere, og altså, der er simpelthen en meget større del af Danmark og danskerne, der har mødt os ansigt til ansigt, og end der kender os. Og det er klart, så er afstanden ikke så stor. Vi kender jo hinanden i Danmark på en måde, som er ret enestående i verden, tror jeg. Møder man en dansker i udlandet, eller møder man en udlænding, som kender danskere, så skal man sandelig være uheldig, for der ikke er et eller andet sted, hvor sporene allerede har krydset. At man, rigtig bortset fra, at man kan kende vedkommende, ved noget om dem, kender nogen, man har nogle bekendte til fælles, har noget baggrund til fælles, ved, hvor de kommer fra. Det er meget sjovt. Forstand er det mere end et bonmot, altså folkets kærlighed, min styrke. Jeg tror faktisk, det er folkets kærlighed, der er med til også at holde pressens vagtskud med på os. Min styrke var jo altså ikke mit valgsprog. Ja. Det er fra den syvende valgsprog. Det ved jeg godt, men... Jeg skal have talt om Danmarks styrke, og med det mente jeg, at det er ikke fordi, jeg vil angle efter folkets kærlighed, men er uden folkets kærlighed, så har Danmark ingen styrke. Det er ligesom meget folkets kærlighed til landet, som det måtte være til mig. Mm-hmm. Altså, hvis jeg ikke havde med min fars ældste datter, så var jeg jo nok, havde nok taget en arkeologisk uddannelse, temmelig sikkert. Ja. Så havde jeg nok, var jeg nok kommet i det dilemma, da jeg var blevet 30 år.
at kunsten havde kaldt mere end, end små huller i jorden, og havde ville have været en forfærdelig problem for mig, om jeg skulle blive ved i en måske begyndende karriere, eller slå hoppe af og give mig til at male på fuld tid. Og det har altså skæbnen igen været så noget imod mig, at det valg har jeg aldrig skulle træffe. Fordi min skæbne var der, hvor den lå, der hvor jeg var født som fars ældste datter, og derfor skulle på grund af tronfølgeloven i 1953 skulle være hans efterfølger. Så var der ikke mere at snakke om, og nogen tror, at sådan noget kan være en hemsko. I virkeligheden er det en kæmpe støtte, for det er den ramme. Man har noget hvorfra. Man ved, at det er inden for de rammer, men hvad man gør inden for de rammer, det er jo op til en selv. Ja. Både om man kommer godt fra det eller skidt fra det, men også alt det mad, og hvor mad der kan være indenfor, og der kan være utrolig mad. Og det er en ting, som jeg gjorde med mad for at prøve at forklare for begge mine drenge, da de var små og var ved at vokse op, at I må ikke se på rammerne som en hemsko, for der er uendelig mange muligheder inden for dem, og det tror jeg, at I begge to allerede kan mærke, at det er der. Det er helt rigtigt. Skæbnen gør jo i sådan en situation, at det bliver så tydeligt, det bliver meget tydeligt fremkaldt. Altså, det er en større skæbne, der er et historisk opdrag bag den. Ja. Men det er jo en almen menneskelig ting, det der med, to mennesker har mødt hinanden, og hvad hvis nu, og alt havde været ganske anderledes. Det kan man jo ikke, altså, hvis og hvad. Ja. Ja. Men det, synes jeg, er meget flot gennemgået i prins Henriks bog. Ja. Og også det, at skæbne jo så forpligter, når nu det valg, og når nu tilfældighedernes spil har anbragt en her på historiens top, så er det naturligvis forpligtende. Det er lige præcis. Men min mand er meget bevidst om det, og hans livsgrundlag har nok altid været noget i retning af en skæbnetro. Og det er måske også derfor, han kunne følge sit hjerte, for det var, han skulle jo også følge sit hjerte, da vi mødtes. Og altså beslutte, at det var prinsessen og et liv i et nyt land og i under helt andre forhold, end han havde forestillet sig, og netop betydeligt mere, i hvert fald i ydre bundet, end han ville have været i en fransk diplomatkarriere, som han jo mere eller mindre selv måtte skabe sig. Jeg har på fornemmelsen, at dronningen simpelthen er meget god til at få noget ud af alle de der officielle situationer. At der altid er noget nyt at hente et eller andet sted. Ny viden. Der er praktisk taget ikke noget, som ikke på en eller anden måde er interessant eller morsomt eller spændende. Især hvis man gør sig den smule umage der og ser, om der ikke skulle være noget ved det. Og det er der altså. Jeg plejer at sige til mine drenge, at der er kun én ting, der er mere kedeligt end kedelig tale, end at høre på en kedelig tale, det er undlade, det er ikke at høre efter på en, selvom talen når det er kedelig. Hvis man ikke hører efter, så er det i hvert fald helt fortvivlende. Det forstår jeg godt. Jamen det hele taget, altså, al den stivelse, der er i traditionen, det kan vel også være en velsignelse. Altså, men det er jo en menneskeret for en dronning at være sky som barn, eller genert, eller... Jeg har visse sider, der er mere genert end andre af min person. Som barn var jeg var egentlig mindre genert, end mine søstre havde ord for at være. Men jeg er nok også genert alligevel i visse henseender. Det er jeg da. Pludselig så tænker man, hovsa, hvad er nu du ved at rode dig ud i, eller kan du nu klare den her situation? Det er nu nok meget sundt, at man ikke er alt for selvsikker. Det er jeg ikke sikker på, at er så sundt. Det er jo også der, vi andre klokker i det, over for ceremonielet. Det er der, vi er altså, på glat i, som jeg så må sige. Hvis man har lidt nogenlunde styr på det, så behøver man ikke tænke på, hvor man skal stå, hvor man skal gå, hvor man skal sidde, hvem der skal gå først eller sidst ind ad en dør, og så kan man bruge sine kræfter på det, der gælder om, nemlig at tale med mennesker, eller være til stede, være optaget af, hvad der foregår omkring en. For man, så ved, det er som at vide, som når man opdrager sine børn til ikke at have hænderne i lommerne, eller til at for pigers vedkommende holde pænt på tasken, eller sådan noget, så ved man, hvor man har sine hænder. Mm. Og det er meget godt, også i overført betydning. Jeg husker selv med stor glæde kunstnerballet på Amalienborg, og der var der, altså mine, det var som at ankomme til et eventyr med ceremonimester og turen over de bonede, altså i og den de grad bonede gulvet, jeg havde stort visket om, at det farligste her, det var, at man kunne risikere at glide.
Men den der kærlighed til kunstens verden, det jeg har hæftet mig ved, altså, i forbindelse med skæbnebegrebet, at når dronningen optager som bogillustrator til Tolkiens værk, så er det under anagram, altså navnet er lavet om. Er det et ubevidst ønske efter hans skæbne? Nej, dengang var det en... det kan jeg ikke. Altså, hvad der er ubevidst, er jo det svært at vide selv. Men... Nej, men dengang... Det var første gang, jeg blev... Altså noget, jeg havde lavet, skulle bruges. Og derfor foretræk jeg at ikke at bruge mit eget navn, fordi jeg synes, at jeg ville træde lidt til side for dronningen, også det håb om, at i første omgang, at man ikke var klar over nøjagtigt, hvem det var, der havde lavet disse tegninger. Men sidenhen har jeg jo ikke brugt pseudonym mere, fordi jeg synes, det var fjollet. Og så nu vidste man, at jeg lavede ting, og så... kunne jeg jo lige så godt bruge mit navn, som det er, så er det spændende jo forhåbentlig gået af det, og så kan man så se på det, jeg laver, og bedømme det, som man synes, det her er værd, godt eller skidt, eller midt imellem. Men det ville være krukket nu at bruge et pseudonym, synes jeg. Det tror vi jo og meget mange... kan man sige om, at man krukket vil jeg meget nødig kaldes. Ja, det forstår. Vi har jo også i Danmark den enestående chance at se eventyrene netop gå i opfyldelse. Det er jo H.C. Andersen at have et fungerende kongehus. Og der må være på den måde nationale forskel. Tror dronningen, at lille Danmark, H.C. Andersen-landet, vil bjerge sig ind i det næste årtusind næste år? Det tror jeg da bestemt, Vigge. Og jeg tror, at i den henseende er H.C. Andersen ikke det ringeste kort, vi har. Hans eventyr, hans historier... Det er simpelthen noget, hvor vi kan finde vores rødder og mærke. For hvis man læser nogle af hans tekster, så siger han jo ting, hvor man siger, jamen Danmark har jo ikke forandret sig en tøddel siden hans dage. København er nøjagtig, som han beskriver det. Selvom han aldrig har set hverken busser eller tog eller fly. Jo, tog har han da forresten set i høj grad, men motorer, busser, fly, højhuse og hvad ved jeg. Trafiklys, men sikkert han kunne have fået ud noget. Han kunne sikkert have fået mad ud af trafiklys. Johannes V. Jensen har engang om H.C. Andersen sagt, at han sprang sprog ud over. Det lyder umiddelbart paradoxalt, men jeg forstod pludselig, hvad han mente. Han gik direkte til sprogets kilder. Hvis man sammenligner H.C. Andersen med det, der foregik i guldalderen, så er sproget det officielle, det skrevne sprog jo fuldstændig anderledes. Ja, H.C. Andersen går direkte til kilden og springer altså det officielle sprog og giver dermed os andre et sprog, som vi kan læse langt ind i dette århundrede og i det næste årtusind. Ja, derfor tror jeg altså, at Danmark skal nok bjerge sig ind i det næste årtusind og vel så det og endnu mere. Det tror jeg helt bestemt. Jamen, jeg tror, at den der tidlige bevidsthed... at det ikke var prinsessen i guldkjolen, det handlede om, men at det var sådan nogle begreber som sprog og en udvidet opfattelse af virkeligheden. Det tror jeg må have hjulpet deres majestæt her i gerningen. Det kan godt være. Jeg er sikker på, at det hjem, jeg kommer fra, den baggrund, mine forældre gav mig, har været ganske uvurderlig, fordi det var et varmt hjem og et dejligt hjem og vidunderlige forældre. Men også fordi det var et meget rigt hjem i den forstand, at der var mere end et sprog. Der var interesser i alle retninger. Der var min fars musikinteresse, min mors glæde ved kunst og godt kunsthåndværk. Og min fars glæde over sproget. Og min mors interesse for det også, fordi hun kom fra Sverige og havde lært sig dansk. Også et skjult fingerpege om den skæbne, der så er tilfaldet deres majestæt, fordi at indtræde i en kongerække er jo en form for udødelighed. Nej, det er da næsten det modsatte af den forbandelse, som hovedpersonen i Simone de Beauvoirs roman har lidt under, nemlig at han ikke kan dø, og altså er nødt til at fortsætte, og at det er et evigt jordisk liv er en forbandelse. Det er jo det, hun blandt andet fortæller med den roman. Og det kan man da... At vi ved jo, at livet varer så længe, og vi håber selvfølgelig alle sammen, at have et langt godt liv, men ingen ved jo, hvad der kan ske i morgen. Sådan er verden, og sådan har verden altid været, livet altid været. Men det er alligevel også
Og det er sådan nogle ting, man pludselig tænker på, når man læser sådan en bog om en mand, der ikke kan dø. At det er jo en gave, at der er en ende. At det holder op. Jeg har også helt lettet over svaret, må jeg sige. Er deres majestæt aldrig fristet til at helt at trække tilbage og hellige sig af friheden og kunsten? Jeg føler, at det er, jeg er forpligtet til, at det er noget, man gør for livet. Man står inde med hele sit liv. Det er jo ikke et 8-16 job. Det er ikke engang et 8-16 job med natarbejde en gang imellem eller på skiftehold. Det er hele livet. Og det vil sige, det er både... det er egentlig også, når man holder fri i den forstand, ikke sådan, at man ikke holder helt fri, men at det er hele ens liv, der er lagt i den, på den position, man har, så hjælp som jeg har. Og det føler jeg, sådan har jeg lært det som barn og set det, og jeg, sådan har mine forgængere også følt det var. Og det synes jeg, at det er, sådan er det rigtigt for mig. Jamen, tilbage er så kun for mig, at tak for de 25 år, der har været, og vi håber på mange flere. Og jeg må sige, at jeg synes, at dronningen er et befriende alternativ i denne tid. Så tak og held og lykke fremover.